Løjse folkens. I dag, der sidder vi her inde på strandet igen på Smurf, og yes, jeg tænker at ja, jeg vil vise jer noget frem, så jeg tænker at vi skal lige over til min hytte, hvor det selvfølgelig er. Så yes, ja, der har ikke været så mange videoer i det her lille stykke tid, men jeg har bare ikke lige haft lysten, så det er det. Der er ikke så meget andet at sige end tusind tak for de 550 subscribers. Det betyder rigtig meget, og ja, tusind tak. Men ja, okay. Jeg skal lige åbne lige noget her. Okay, yes. Okay, I kan se her. Der er rimelig tomt, der er ingen craftings, og det burde jeg egentlig taget for lav. Men, yes, der er ja, de der kister, den her kiste gider vi ikke rode op i. Men her, og der er rimelig tomt i mange af de her kister, og ja, jeg blev griefet af gulde. Det passer ikke. Nej. Nu skal jeg lige være seriøs. Yes. Det her gear har vi stadigvæk her. Det burde jeg egentlig tage lige så ind. Men, yes. Vi har rykket mine ting ind til en anden person. Og tak til Alex for de her kulblocks. Jeg tror nok, jeg har sagt det. Og vi har fået masser af donationer. Og tak til Zombie Asger og han er The Pro PvP'er eller sådan noget, The Pro Player PvP et eller andet. Han gav mig også en hel del brød, plus massen, Mass Plays MC, tror jeg. Massen Plays MC. Så tak fordi donerede, så yes. Men vi kan lige smide det her gear ind her. Det med min depth strategy, det var ikke lige dem. Og her. Yes. Lad mig lige smide her. Men I kan se her, vi har 3 buer her, og jeg har nogle planer for, hvad jeg har lyst til i måske næste igen. Det kommer an på, hvis I gider hjælp. Og det er fordi, at jeg siger ikke, hvad det bliver, men hvis I kunne donere nogen form for bue, ja, I gætter det nok nu, så vil det hjælpe rigtig meget. Og faktisk, jeg var ude af PvP en hel del, og så fik jeg den her bue, Scar Tigers, og ham der Scar Tigers, han er nok ikke lige på, han er ikke på lige nu, men han er nok en af dem, der er mest på serveren. Han er vildt aktiv, og ja, det... Ej, lad nu være. Hallo? Nej. RIP. Yes, så er vi tilbage igen. Ja, lille fejl, men yes, nu er der sket. Okay. Ja, vi, eller mig og Kulle, jeg vil i hvert fald ønske om, I kunne donere nogle buer. Og den her bue her, jeg har fået her, det er faktisk ved at nakke ham her, der gav mig de der kulblokke der. Det var fordi, at vi var team. Og så begyndte han at nakke mig, og så sagde han, at ham her, Alex, han sagde, at vi var team, og så videre, bla bla bla. Rip farfar. Men yes, han sagde, at vi var team, og så videre. Og så lige pludselig, så vælger han at prøve at nakke mig, og sådan noget. Og yes, så nakkede jeg hans ven, og så fik jeg den der bue her. Så yes. Og i dag, da jeg optager den her, lige nu hvor jeg optager den, så er det fredag, og der vil være livestream, men jeg ved ikke om den her kommer ud senere, så man ved aldrig om der er eller ikke er. Men yes, lad mig lige smide ind her. Men vi har rykket alle vores ting her fra min hytte af, eller andet, herover. Og for det første, så vil mig og Kulle rigtig gerne komme tættere på spawn. Fordi
for det første, det vil være en stor fordel for mig. Og eller bare stor fordel i det hele. Fordi at hver gang jeg recorder, og jeg dør, så for det meste så plejer jeg at tage en ommer, men nogle gange så har jeg ikke tid. Men for det meste plejer jeg at tage en om, og det betyder også, at der er mange personer her omkring, som står camper og så videre. Men altså alle camper ikke, der er mange søde folk også, der gider at hjælpe, som I don't know 14, hun gav os vildt meget piratgear, og det er stor tak til hende. Men yes, lad os lige få det her. Og tusind tak for det her brød her, det betyder rigtig meget. Og vi har fået masser af iron gear og masser af cocoa beans. Jeg kan lige tage alt det her ind til os, og yes, jeg skal også lige tage den her anvil. Og hvad burde der være mere som, okay, et iron sword og en helmet. Okay, men tusind tak for de her donations, og det betyder meget, og mig og Gulle, vi er taknemmelige for alle de her donations, og tusind tak fordi det ikke er nametagget, og det er fedt det her zombie-jagt, Asger. At I gør det, fordi så kan jeg bare gøre sådan her. Så, nu har jeg en stack. Og jeg kan lave det om til normalt brød, og så er det ikke sådan ligesom det der. Men lad os lige smide ind her, og her, og så kan vi lige smide ind her. Der og der, og der, og der, og så tænker jeg lige, mens jeg gør lige der færdig, har vi overhovedet noget kylling? Og der. Og yes, det jeg tænker vi gør lige nu, det er at jeg tænker at vi skal have lavet den her hytte lidt om. Og jeg tænker at i stedet for at køre det der sammenluk med iron blocks, så kunne det være sjovt nok at prøve med noget coal blocks. Også på grund af at vi har masser af det forhold til alt andet, altså iron der er vi meget lav på. Lad os lige se, kan jeg gøre sådan her, og så kan vi lige sådan her, og sådan her, og sådan her, og sådan her. Og yes, nu er vi alle de her iron blocks. Okay, vi smadrer den her, nej, vi smadrer den her der er valgt. Men grunden jo til at vi har valgt at rykke, det er jo på grund af at jeg har prøvet at få fat i math, og det har jeg prøvet i rigtig lang tid. Og nu tænker jeg sad en helt normal aften, og jeg sad og talte med Gulle, og så kom jeg lige pludselig med den idé. Tænk nu hvis jeg får chancen for at få den der hytte der, eller en hytte tættere på, så de får fjernet alt det her og sådan noget, så vil det jo være lidt ærgerligt at miste alt det her. Men jeg vil stadigvæk gerne beholde det her lige indtil. Men så det er derfor at vi har rykket alt. Og yes, jeg har skrevet til math og så videre, men der er ikke ligefrem nogen svar lige pt i hvert fald. Men man ved aldrig. Math er en stresset, eller han har ikke så meget tid til det i hvert fald. Og lad være med at skrive til ham. Så han er en presset mand. Han har ikke så meget tid. Han har masser af gørne. Og også, lad mig lige se. Jeg ved ikke hvordan jeg vil pynte det her, fordi at det er lidt svært sådan her. Men en af de ting jeg faktisk sad og tænkte på, det er fordi at de vil jo gerne de er jo i gang med at bygge friheden, eller F for den til friheden. Og så tænker jeg på, vent, kan det ikke være F? Fordi det kunne det jo lige så godt være. For hvad skulle det ellers være? Fordi at Math han talte om på et tidspunkt, fordi at på et tidspunkt så ville han ikke lave flere, altså han vil ikke gå fra
A til ja, E eller Å, A til O, så han vil på et tidspunkt så vil det jo stoppe, og så er det derfor jeg tænker E og sådan A, B, C, D, E, og de er i gang med at bygge den, og så bagefter F, og jeg så sådan tænkt, er det rigtigt, eller er det bare mig, der har den tanke? Så det var sådan, kan man gøre sådan her? Nej, det kunne man så ikke, men lad mig lige se her. Hvor var den? Der kan man jo gøre sådan her. Falder den ud? Ja, okay. Jeg ved ikke, hvordan man kan gøre det her på andre måder. Men det var en lille theory af mig. Jeg ved ikke, om jeg er inde på noget af det rigtige i hvert fald. Men det er mit gæt. Jeg sad og bare tænkte over det, og så gør den det. Så altså, det kunne være fedt nok, hvis at det var sådan, eller det blev sådan til sådan noget. Og så vi laver sådan noget fancy gulv. Og nu har jeg fundet på noget fedt. Her. Så fjerner vi lige dem der. Jeg ved ikke, hvad vi skal have i den her, men den kan lige få en item frame i hvert fald. Og så gør vi... det var bare... Jo, lad os lige fjerne den her. Men, yes. Det er bare min idé, og... Det er sådan lige det. Jeg har tænkt over en hel del, og jeg glæder mig rigtig meget til E kommer ud. Så jeg kan få optaget en hel del mere inde fra strandet her. På sigt. Så det bliver rigtig fedt i hvert fald. Lad mig se. Okay. Her. Jeg ved ikke, hvor jeg kan sætte crafting tablet egentlig. Hvad med op her? Sådan her. Og så laver vi lige en til, bare fordi. Og så her, og... Ej, det vil se rigtig dumt ud. Og jeg har ikke nogen, så skal jeg over i den anden. Men yes. Hvor mange af jer glæder sig til den næste ø i øen og sådan noget. Så det var rigtig spændende at vide. Der er nok en hel del. Så yes. Det er svært. Jeg ved ikke, hvor crafting tablet kan være sådan. Jeg ved ikke, om det skal være i gulvet, eller hvad det skal være, men et eller andet sted skal være. Okay, hvad med her? Det ser dumt ud. Det er godt nok svært at bestemme, hvor det skal være. Her, okay, så gør vi... Hvor går vi? Sådan. Det vil bare se mærkeligt. Hvad med at sætte dem ind her? Den her. Nu fjerner vi den her kiste. Vi har alligevel så mange kiste, så det burde ikke være noget problem at fjerne en kiste i hvert fald. Nej, så skal det jo være den nederste, hvis det var. Jo, så fjerner vi den her. Kan vi også gøre det modsat siden? Nej, det kan vi ikke. Okay, vi fjerner den her. Så skal vi lige sådan her. Her. Der. Okay. Så skal vi lige fjerne den her. Og yes. Kan vi lige gøre sådan her. Yes. Så fik vi begge. Og det. Så har vi crafting. Yes. Okay. Her. Så skal vi lige... Nu har jeg fået lige 2 ekstra item frames. Hvor kan jeg sætte dem? Hvor skal jeg sætte dem? Der. Okay. Og... Så tænker jeg, at... yes. Ja. Nu skal min gode i rigtig... Ej, det er måske en dårlig idé. Nej. Jeg har rykket alle tingene. Yes. Jeg synes faktisk, det ser fedt ud med det her, fordi at, så vi har sådan... Så de ikke ligner hinanden. Men yes. Ja. Så gør vi sådan her. Kan det her fjerne det? Nej. Der var min ekstra spand. Her og her.
Og så gør vi det samme herover. Jakob og hans... det kunne være... Det ser faktisk okay fedt ud, vil jeg selv sige. Man kan også gøre... så, nu kommer Jakob og hans idéer. Så lige gør sådan her, og så gør man sådan her. Og så sådan her, og sådan her. Det ser faktisk vildt fancy ud. Det ser faktisk okay fedt ud. Det kan jeg godt lide. Det tænker jeg, vi gør. Kan vi lige få de her slabs faktisk sådan her, og skal vi også lige sådan her, sådan her, og sådan, og sådan. Okay, yes. Okay, det var det for den her episode. Jeg tror faktisk, den blev rimelig lang. Men vi fik designet det. Jeg synes faktisk, det ser vildt fedt ud med det her vand, og man kan jo nemt se det igennem. Så yes. Vi ses i næste episode. Håber I kan smide gerne et like i hvert fald. Det betyder rigtig meget. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej.